I videoen lige starter, skal jeg nok sige reklame for Stilservice, fordi at, øh, jeg har fået dem som sponsor. Yo, hvad så guys, og velkommen til den her video. Inden, I lige, inden, videoen, lige starter, ikke? inden videoen lige starter, så øh, har jeg jo kommenteret på i mange afsnit og sådan noget, at øh, I skal købe øh, det her tastatur, I skal købe øh, den her trådløs mus. I skal købe den her skærmholder. Skærmholder? Jeg burde næsten forlade den ind som skærmholder. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvis I skal lave det. Hvad hedder det? Øh? Men nej, jeg har i hvert fald øh, fået at vide mange gange at øh, hvad, jeg skal købe, købe, ikke? Jeg skal købe, og det ene og det andet. Og jeg har jo selv fuld stilsøs, jeg har jo sponsoreret stilsøs, og det er jeg er glad for. Men jeg har også hugget jer op med en lille rabatkode. Jeg kommer også til at lave en giveaway med dem her senere på kanalen. Så hold øje med det. Subscribe til kanalen, fordi man skal være så for at kunne vinde. Og så også med et like på den her video selvfølgelig. For at lige at vise, om I godt vil have sådan en uh, giveaway engang. Fordi der er mange af de der setups her, som I ser på. De er rigtig lort. Det, er måske for keyboard, det er skærmen eller sådan noget der. Men jeg tænker sådan, ved du hvad, vi giver fandme et helt setup væk. Så det er mus, tastatur, headset og musemod, så kan en eller anden person af jer derude få et fuldblået, lækkert setup. Så øh, men hvis I nu gerne vil have den nye mus, som jeg har, AOX 3 øh, Wireless, den er rigtig really nice, og den er mega let, og jeg synes, den holder 100. Så det, jeg vil vise, at man kan, det er, at fordi jeg har indgået et samarbejde med SteelSeries, så kan man faktisk gå ind på deres hjemmeside, SteelSeries.com, og uanset hvad du vælger, det kan være øh, det her keyboard som jeg har også, det kan du smide i kurven, og så kan du bruge min rabatkode, som er Jackstyle med stort. Og så vil du simpelthen få 12% rabat. Den her koden giver 12% rabat på alt, de har derinde. Uanset om det er en ny mus eller en ny mus, eller whatever. Øh, så kan man altså spare nogle, øh, nogle nemme penge her. Og der er også gratis fragt, hvis man køber over for et vist beløb selvfølgelig. Men i hvert fald, så øh, er det mega nice. Og jeg synes, at det øh, er mega fedt, at de har øh, sagt ja til, at indgå et samarbejde med mig. Så øh, tusind tak din dine drenge røv. Og husk nu, smid like på videoen. Skriv gerne en kommentar, hvis I gerne vil have et setup, og øh, eventuelt skriv ned under Hvis I kunne vælge en ting inden for Steelseries, øh, der kom af, som I gerne vil have Det kunne være en ny keyboard, det kunne være en ny mus, hvad for en ting har I mest brug for? Skriv det ned i kommentarfeltet, så kan det være, at vi laver en giveaway med det i næste video Nyd videoen Der er noget her Okay, her har vi et setup her Æ, Fortnite musimod, yikes Kina RGB løs RGB højtaler Bro, bro, forstår du? I der investerer jo Point med jo Det er jo ikke, at du sætter dem lige ved siden af en anden jo Fucking puke. Så har vi tv over. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Altså, det ser ikke ud til, at der er blevet, øh, kan man sige... Det er ikke det det, vildt, det, det, dyreste setup, det her i verden. Men i forhold til, at der, der, er to skærme, og de bliver brugt fornuftigt. Der, en er, er sådan, der bruger han sin tv-skærm. Men der er TV penge på led dude. Flere penge på øh, en bedre mus eller en bedre keyboard eller sådan noget der. Og oh, musen den ser også lidt weird ud. Jeg ved, at det der er en 144-skærm. Det ligner virkelig bare sådan en standard plastik en eller anden. Og de der ikoner der, hvor fuck, hvor kæft de store, mand. Køb en... Øh, jeg vil sige, køb en ny gaming monitor eller noget ny, øh, og der er simpelthen et. Et laptop-setup. Så jeg håber ikke, at dine forældre er skilt. Men det skulle være det eneste forklaring på, hvorfor du har det her setup her. For at du ligesom kan tage det mere rundt lidt. Øh, fint nok mus. klassen og keyboard, tror jeg også. Hvad er det for et? Er det ikke det, som ja. Det ligner det. Nej, det er det ikke. Er det det? Jo. Jo, det er sgu da. Jo, det er det da. Det er det stilsværs, den her. Det er bare med numpad til. Men uh, det er også stilsværs. Så har vi her øh, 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 to skærme, som skal være. Der er et webcam. Det er også fint. Det er Fortnite sved setup der, der han har en lige en kniv, hvis han nu hans uh, mor siger, han skal gå tidligt i seng. En større musimål, vil jeg ikke, sige. Den ser lidt lille ud herfra. Og så vil jeg få... Okay, jeg tror faktisk, det, det første, jeg vil det her, det er bordet. Seriøst, hvis du slamer det bord, der ikke det, det knækker instant. Altså, det, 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 er et konfirmationsbord, man, man, smider op inde i, uh, inde i, inde i, gymnastiksalen, når man... Altså, det der bord, der ikke det er campingbord. Jamen, ah, det er jeg ikke. Det, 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 get new. New table, please. New table, please. Et, en musimål, det er et fedt koncept, ikke? Øh, det kunne egentlig være endnu federe, hvis der faktisk var plads til musen. Du har seriøst, 80 85% af musemodden går til keyboard og dit panelhus. Og så har du de sidste 15% til selve musen. Jeg var sige, skaffet en ny... Bro, det der det er ikke engang et bord. Jo, det der det er et make-up-bord. Det er ikke engang et skrivebord. Det er ikke engang et skrivebord. Det, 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 det er sådan at du har, du, du har et spejl på, du har make-up nede i skufferne og sådan noget der. Det der det er jo sådan et rent øh, white-chick make-up-bord, det der. Intet andet. <tryk> Jeg giver op. Okay. okay. Det er jo, det er clean der, det, det er clean. Det kan jeg godt lide. Øh, der er i hvert fald en, der har styr på sit RGB-lys Jeg ved ikke lige, hvorfor der er en rim light. Jeg ved ikke, hvorfor der er en ring light. Øh, de er sådan lidt weird champ. Sådan noget make-up-lys. Men øh, ellers fint nok. Mm, Tiktokker, det kan meget vel være. Øh, Rigtig nødvendig plads til, øh, til musen. Fortnite keyboard. Weird champ mikrofon. Fint nakketsæt også. Gaming computer. Mange skærme. Fuld af jo sagde det er også ret clean, det der. Ikke så meget pis. Og igen, guys, prøv at se. Det er ikke et særligt bredt bord, det der. Vi snakker måske 120 cm bredt, ikke også? Kan det gøre det? 160. I don't know. Det, er ikke, det ligner i hvert fald ikke verdens bredeste bord. Men alligevel så har han plads til tre skærme, fordi han bruger en skærmholder, som holder alle skærme. Og jeg bliver ved med at sige, skærmholder, køb det. Men det er så fucking klogt, fordi ingen af jer har hjerne nok til at gå ind på DBA og så finde et bord til 700 kroner, der er brugt, og der er to meter bredt. Det er der ikke nogen af jer, der Åbenbart. Det her bord, jeg har, guys. Der mangler mange, der spørger, bord, jeg har. Der er også mange, skærmholder jeg har. Det har jeg faktisk tilføjet under, under i beskrivelsen nu på, øh, på streamen. Men det bor her, det koster mig 700 kroner. 2 meter bredt. 2 meter bredt. Den er 180 meter bredt, tror jeg, den der er vej. Øh, den har sådan en side her. Den har bor her også. Øh, så. Snal 13.37. Er det snal, Bob? Jeg tror ikke, det er. Nå, men øh, hyperx -mikrofon. Hvorfor er det alle har den der fucking HyperX-mikrofon? Jeg, har set flere mennesker med en HyperX-mikrofon, end jeg har set med en A2020. Band. Du udelukker for chatten. og den lucky. Men øh, ja, få noget cable management eller sådan noget. Der ligger altså mange kabler på bordet. der ser jeg ikke ud til, at der er så meget plads til musen der i hvert fald. Der kan måske være smart nok at tænde sin skærm. Jeg ved ikke, hvad du spiller på, hvis det er den der, så kan jeg også stå spille lidt dårligt. Er, er det en RGB-strip, der bare hænger det der? Guys, jeg ved godt, at I er glade for LED-lys, ikke Men søs, hvis du køber sådan noget fattigt Kina LED der, bare lad være så. Stop. jeg tror 100 Peter brugt mere penge på LED-lys her på, end du har brugt keyboardet. Og musen. Er det den der 5XL mus? <laughs> den Hvad mener du? Det er sgu da et guldtip, det der, mand. Hvad fuck sker der? Jesus, den er stor. Prøv <laughs> lige se, hvor stor den er. What the fuck? What the fuck? Ja, det der, det er 100, det der. Og guys, den kan 12% valg på, hvis I bruger min kode -style. Fuck. Den er stor, den der musmod der. Det er jo... <laughs> fuck, den er stor, mand. <laughs> Og det, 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 der, det er sikkert bare sådan nogle 55 tommer skærm. Det er bare, det er bare perspektiv, det her, der bare fucker op. <laughs> Nå, men der er i hvert fald musmålplads. Det er der rigeligt ikke. Øh, ud synes jeg, spiller med kablet mus. Også fint keyboard. Hvis, var, altså, hvis det var mig, jeg har nok fået en trådløs mus, og så har jeg fået et keyboard uden numpad. Det kommer selvfølgelig an på, om man bruger dem. Fordi det der, det der keyboard, det er sådan et mærke, for der er alle mulige makroer og sådan noget. Det bruger man ikke så meget. Hvis man gør, så er det jo så et super keyboard, måske. Øhm, Måske centrere skærmen lidt mere, jeg ved ikke hvorfor de skal være sådan for skudt for hinanden Det kommer lidt an på hvad du bliver brugt derpå, jeg ved ikke om det er fordi du spiller på dem eller hvad du gør øh, Sådan en jacks style version Altså hvis jeg skulle lave musselmutter, så skulle det ikke være med RKB Fordi at øh, ærlig snak, så... Øh, altså jeg tror at den her, hvis du køber den her uden RKB, så koster den, øh, den koster 40% mindre Jeg gider altså give 40% mere Altså, altså guys, RKB'en er ikke engang tændt, i min mod. prøv lige her Altså jeg, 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 jeg er ikke engang slået den til USB stikket Så Altså, RKB, altså, jeg altså, jeg jeg, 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 altså nu siger jeg, jeg, jeg... siger, at jeg er så fucking ligeglad med akb, som man overhovedet kan blive. Men siger jeg med akb plader i baggrunden. Men jeg er så fucking ligeglad med akb. Det er kun fordi, det der, det ser jeg sådan. Altså, det kun fordi, jeg har en statisk baggrund, der godt må, der godt må se lidt flot ud, når jeg sidder og streamer. Men hvis jeg ikke streamede så har jeg sgu ikke brugt penge på det der. Jeg ikke, må, måske nogen af dem der på væggen. Øh, men det er også mere sådan mø møblering, og sådan lidt mere... Øh, så <laughs> so, nanolivplader, det, det, er lidt noget andet. Det må man gerne... Altså, alt hvad der ikke er i nærheden og setup'et. Brug gerne penge på øh, RGB. Men RGB... Betal ekstra for RGB i musmod. Nej, ekstra for RGB i testur. Nej, ekstra for RGB i, i mus. Nej. Nu laver de så kun stort, stort set kun med RGB, fordi det er ikke særlig dyrt at lave RGB. Folk vil bare gerne have det. Så jeg øh, RGB siger man... Altså, legit, det dummeste sted, man kan smide RGB, ikke også? Det er en mus. Jeg er fucking glad for at den er mus men jeg har slukket RGB-lyset, for det gider ikke have, at 30% af min strøm, den går til fucking... At den lyser. Når jeg har dækket den til med min hånd. Nej, det er fordi, jeg skiftede sens på den. Nu skal vi se, hvorfor den skiftede det lys. Det er meget smart. Så øh, Lilla, det er den, det er den rigtige DP. Blå, det er den, øh, den, jeg ikke skal bruge. Men øh, stykker, der sætter op der. Skærmen er måske lidt for store til min smag, men igen, det ser ud til, at der bliver lavet noget lidt andet, end at sidde og try Hard wars, under CSR på. Jeg jeg vide, om ham er, han kan lide, øh, skal vi sige si Taylor Swift, Travis Scott. Øh, mikrofonen, den skal gerne hen til munden. Ja, guys, der er 5B. Der øh, er, yeah, guys, 5... Øh, nej, de, de, roterer, guys, de roterer, de roterer. Øh, de, de, løber over, de løber over på A-side. Hallo? Altså... Jeg tror også, det er taget med wide angle, det her, og så sidder han. Sådan her og spiller. Ej, det tror jeg heller ikke. Han har simpelthen to headsets. Gaming Extreme. Og så lige en iPad der. Men øh, fornuftig keyboard, fornuftig headset. Skal, skal. Øh, tænding kan I øh, Præcis, det der, det er keyboardet. Det skal søst det er ja, den perfekte størrelse på et keyboard, det der. Sådan er det. Men meget nice setup en gang. Det er så også ud til, at du rigelig plads øh, på bordet, og du har ikke mangler musemålpladsen. Og der er, jeg har ikke så meget at sige der. Er der også lydkort til og sådan noget? Hvorfor troede du det der, det var en gaming-mikrofon? Det var fordi lyset og sådan noget rødt og sådan noget. Det er perfekt, fordi jeg kan bruge kode jack -style, præcis. Øh, hvad er det der? Det der apparat, der er det 100 pl der, end mig. Det er sneakers. What the fuck? Det er der, det fucking rykket. Men er der ser ud til at være fin plads til at se der. Computeren den står på bordet. Helt perfekt. Når no, den står om babyskærmene. Ikke så meget pis.